Hvordan ser fremtidsplanerne ud? Vi skal ned og optimere her om et par uger til Polen, det ved jeg. Og der ser jeg, at vi kan stadig hente en del ved at arbejde mere med vores statistikker. Og vi skal også have lagt noget ind på sådan noget, hvad kalder det, cross-dock. Ja, det vil sige, at varen bliver ikke sat på plads, fordi der allerede er en ordre på den vare, så der er ikke nogen grund til, at den løber ned og stiller den, og så er det en anden, der løber over og henter den og pakker den. Men lige så snart ved varemodtagelse, så ryger de over i sådan en hylde, de kommer på, ikke? Ja. Det var en af de ting, som vi har tænkt på at optimere.